Yes. Og, det klarer vi herinde. Tak. Hvordan er det, Lars Rante, at din datter er blevet så stor, og nu har fået så stor en rolle i en film også? Det er jo selvfølgelig noget, jeg er utrolig stolt af, og jeg er stolt over og synes, at det er utrolig spændende, og jeg glæder mig helt vildt meget til at se den. Vi må have snakket om den i lang tid, og for os som forældre, der er det kæmpe stort, at vi skal sidde nede i mørket, og vi skal se Rigmor op på lærredet. Ja, det glæder mig vildt meget til. Ja. Hvordan er det at være til premiere på den her film, hvor du spiller hovedrollen, Mikkel? Jamen, det er altid med nerver og spænding, at man går til sådan en premiere, men vi glæder os sindssygt meget til, at den skal møde et dansk publikum nu. Og hvordan har den været at lave? Kæmpe udfordringer, mega sjovt, og ja, virkelig en af dem, som man husker tilbage til som noget altså positivt. Ja. Hvordan er det at have fået den her rolle? Det er helt vildt fedt. Holdet var super dejligt, og jeg føler virkelig, at det var den, der lige gav det der. Okay, det er sgu det her, jeg vil. Og kan far komme med nogle gode råd undervejs? Ja. Altså, når jeg kommer med gode råd, så siger hun, hold din kæft, men jeg tror alligevel, at hun lytter. Og kigger både mig og Christine over skulderen. Ja, det gør jeg. Helt klart. Det er også super dejligt at have nogen, der ligesom kan hjælpe en på visse punkter og sådan noget. Der ligesom har været prøvet det, ikke? Så de er gode til at hjælpe. Og, ja. Ja. Men det er helt klart noget, jeg også gerne vil gøre selv.